Har du nogle mærkesager? For at alle kan få de jobs, de vil have. Bager og politi. Og det er sådan lige dem, jeg kan huske. Bager og politi? Bager og politi. Bager og politi? Okay. Altså bager? Nej, bager. Bager? Ja. Folk, der bager ting? Nej, bager. Altså sådan, der er blevet stjålet for en politistation før. Og det politi gjorde ikke noget. Nå, okay. Og vil du gerne have de vagter? Politi. Ja. Ja. Og så også vagtpatrulje. Med dig? Hvad hedder du? Frederik, Hvor gammel er du, Frederik? dæk år. 6 år gammel. Ser du Tinka derhjemme, eller hvad? Ja, hver dag. Ikke hver dag, men nogle gange. Og hvad synes du om Tinka, julekalenderen? Den er god, og Bert er ikke så god til hende. Ja, det er en god julekalender. Hej. Daddy's home, kids. I guess you wonder where